Hej, mit navn er Victor Aargaard, og jeg har lavet gærforsøg her i NV, som jeg gerne vil forklare om. Teorien bag gærforsøget er basically det, at gær er en encellet organisme, som kan gro i en agarblok. De agarblokke, vi har støbt, indeholder vitaminer, aminosyre og glukose, hvilket gør, at gær har rigtig gode forudsætninger for at gro. Formålet bag det er at se konserveringsmidlerne påvirkning på gæren i agarblokkene, og se hvordan det hæmmer eller øger væksten. Man kan se, hvis agarblokkene slet ikke var påvirket, er agaren hvid og uklar. Vi har opsat nogle hypoteser for de konserveringsmidler, vi har brugt: salt, citronsyre, atamon og sukker. Og vi har sagt, at salt vil hæmme gærs vækst. Citronsyre vil også hæmme gærs vækst. Det samme med atamon. Og sukker har vi sagt vil øge gærvæksten. Vores fremgangsmåde er, vi har en masse stoffer, som er gærekstrakt, pepton, glukose, agar og kaliumhydrogenfosfat og noget vand. Det blev alt sammen blandet sammen, og så skulle vi så under omrøring opvarme det til kogning. Det er så her, man kan sige, at det var farligt, fordi det kunne gå galt med, at hvis man fik opvarmet agaren for meget, så den kogte over, kunne man risikere at slå en masse af gærcellerne ihjel. Det vender jeg lige tilbage til senere i den her præsentation. Men vi opvarmede så vores agarblanding i mikroovnen under omrøring og holdt øje med den imens. Da vi så havde støbt agaren, da vi så havde kogt agaren op, skulle vi så støbe den. Det skulle så gøres først, at den skulle nedkøles til 50 grader. Det gjorde vi dog ikke under et vandbad, som påvist i vejledningen. Der blev sagt, at vi lige så godt kunne bare lade være, så ville det gå hurtigere med at få den ned på de 50 grader, som vi skulle bruge dem, før vi hældte op i nogle petriskåle og ligesom støbt agaren. Den skulle så have lov at stå og køle ned og blive til en fast blok, så den ikke var flydende mere. Og da vi så havde gjort det, tilsatte vi konserveringsmidlerne, som jeg nævnte før: salt, citronsyre, atamon og sukker. Og derfor derefter gik det så, lagde vi dem ind i et varmeskab, hvor de bare lå og ventede, og gærcellerne gjorde ligesom det, de skulle gøre, før vi kunne analysere det dagen efter. Materialerne vi brugte var en mikroovn, et bæreglas, nogle måleglas, og så de kemikalier, jeg lige har nævnt før: gærekstrakt, pepton, glukose, agar, kaliumhydrofosfat og så vand, som så ikke er et kemikalie, men det brugte vi også. Og så vores teststoffer: salt, sukker, citronsyre og atamon. Som I kan se her, er resultaterne fra vores konserveringsmidler. Og det er lidt uklart at se her, fordi vi ikke gjorde vores agarblokke ikke blev helt så godt. Men I kan se på det første billede, salten, vi lagde tingene i midten, så salten har hæmmet det en lille smule. Man kan se, der er en lidt mere klar plet. Det samme med citronsyre og atamon har også hæmmet væksten en lille smule. Sukker derimod kan man ikke se så meget. Man kan se, der er lidt hvidt, og sådan, som der rent faktisk skulle være. Man kan sige, der kan være en del forklaringer med, hvorfor det ikke er gået helt så godt. Blandt andet nogle upræcise målinger, nogle bakterier i luften og i petriskålene. Når man åbner dem, så kommer der bakterier ned i dem. Det har ikke været helt sterilt.
Der har været, og så kan vores agar, den har også været, den har ikke været helt god, fordi den kogte en lille smule over. Og der er der nok en masse gærceller, der også er blevet dræbt i. Så, men vi kan konkludere, at konserveringsmidler stopper udviklingen af gærcellerne, og det bruges jo så i en masse andre sammenhæng også.